Kan vi ikke skyde ham? Jeg vil gerne have en sager at skyde. Åh, oh, Nakam, hvem får kill? Hvem får kill? Det vil jeg gøre. Hvad laver I? What? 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 What the fuck? Han er godt mundt på, dreng. Laver I? Jeg har det for det godt, det der, det gav ikke mening. Hvorfor dræbte I ham?